Hej. I den her, jeg vil lave en ny serie, der hedder Sikker på internettet. Det er, hvor jeg vil vise, hvordan du gør din browser sikker, gør den mere sikker mod virus og browser exploit og sådan noget. Og så også foreslår jeg et antivirusprogram, og så også nogle tools til at fjerne de her viruser, hvis nu det slipper igennem. Okay. Det jeg bruger som tools, det er TLS Killer, Norton Power Racer, Dr. Web, CC Cleaner til at scanne, bare til at rense det bagefter, Viper Rescue, og så også den skal ikke være der. Og så også herinde, så bruger jeg også noget der hedder Airkill, og så bruger jeg Killswitch, og så herinde i internetscanner, så bruger jeg ESET Online Smart Scanner, Hitman Pro og så Malwarebytes. Dem du sådan set bare bruger for, det er bare Malwarebytes, og så også TDSS Killer her. Og så også Norton Power Racer. Ikke rigtig mere. Okay. Og så som antivirus, der bruger jeg Komodo Antivirus. Rigtig godt, dejligt, gratis program her. Det har det hele. Firewall, så er den også sandbox, og hvis det nu er noget, skal du bare chatte nav til en certified technican, hvis nu at der er virus på systemet. Okay, det første er, nu skal vi i gang med nogle ting nu. Det første jeg vil anbefale du henter, det er Komodo, server af Komodo her, så tager du bare den første. Så trykker du på produkter. Og så Komodo Internet Security, og så trykker du på Learn More. Og så herinde, så tager vi så trykker du her på Internet Security i free version. Og så er den i gang med at installere det. Og så når du har installeret det, så får du alting med. Du får både firewall og anti-malware og sådan noget. Super godt. Nu skal vi i gang med at hente nogle tools ned, så du går på Google igen, og så søger du på Malwarebytes. Tager du den første her. Og så trykker du her på Free Download. Der skal nok være link til alle tools og så videre i beskrivelsen. Og så går du på Google igen, og så søger du på TDSS Killer. Det er et værktøj, som Kaspersky har lavet. Den kender jeg måske. Og så er den også i gang. Det kan godt være, at jeg lige skal downloade den, så jeg lige får opdateret lidt. Ja, sådan der. Close. Okay. Jeg kan lige prøve at tage toolsene herude på skrivebordet. Du skal også hente Hijack, det er også et rigtig godt program. Undskyld min fejl. Hijack this. Ja, søg på Hijack this. Og så tager jeg bare den første. Prøv at downloade til den anden. Hvad fanden? Har I ikke Hijack med? Nu søger vi Google Hijack this. Det er Trend Micro, der har lavet. Jeg kan bare ikke se, hvorfor man ikke kan downloade det på deres hjemmeside. Ja. Jeg trykker bare her, og så download now, og så downloader den lige her. Så er den i gang, og så er den her, og så kører jeg bare den. Og det er ukendt udgiver, men det gør ikke noget. Okay, så har vi de tre her. Super. Og så har vi også en lille Komodo, den kan vi også lige sende ud.
Okay, super. Så har vi både... altså, det jeg anbefaler først, det er, at du lige starter hijack op, og så kører du lige den. Ej, du kører den faktisk som administrator. Og så trykker du på scan her. Og du trykker på main menu, og så trykker du og system scan and save og log. Sådan der. Vi skal måske lige have skrifttypen lidt ned. Sådan der. Så kopierer du alt det her. Kopierer det. Så går du ind i din browser. Så søger du på hijack. Det tror jeg, og så log, tror jeg. Vent. Ja, og så hijack. Så går du ind på den her side her, der er link til det hele. Og så paster du det her. Og så trykker du analyze. Og så skal du så kigge her, om der er noget slemt. Altså... jeg har ikke rigtig noget. Men så for eksempel... hvis du gerne vil... vi gider ikke have Babylon toolbar. Det er så... hvad fanden er det nu, jeg kan ikke huske det. Jeg tror det er så finder man den 02 Babylon der, og så trykker du på så highlighter du, så trykker du fix check det, og så har den fikset det, vil jeg mene. Okay, og så når du gjort det, så kan du åbne Malwarebytes op. Den kører du også bare som administrator. Og så hvis den er udløbet med 15 dage, eller hvis bare... jeg tror nok du skal opdatere den første gang du kører det, så vi opdaterer lige Malwarebytes her. Den nyeste version. Det er fint. Okay. Hvad fanden? Hvad står der der? Okay, ja. Okay. Oh my god, kom nu. Godt. Okay. En af de ting du gør hver gang du starter Malwarebytes op, det er et rigtig godt tool til at scanne, men de er så dårlige til at opdatere, så du skal lige gå ind i opdatere og så tjekke for opdatering. Okay, så trykker du på udføre en hurtig scan, og når den scan er så færdig, så kommer jeg tilbage. Så blev Malwarebytes færdig med at scanne her. Den fandt ikke noget. Juhu, det var godt. Så prøver vi lige at lukke det ned her. Og så scanne TDS killer. Højreklikker vi også og kører som administrator. Og skal load update. Går den lige ind på deres hjemmeside, så henter den lige en download ned i en opdatering. Den kører vi ellers bare, så start scan. Det går simpelthen så hurtigt det her, jeg ikke behøver at pause videoen. Men der kommer nok måske også en video om, hvad en virus er. Jeg går sådan lidt i dybden med de forskellige kategorier af viruser, og hvad de gør og så videre. Den fandt heller ikke noget. Super, så har vi scannet med alle de 3 værktøjer her, og så kan du også lige
åbne Komodo, hvis det er, og så også lige scanne med den en gang. Det er bare at gå herind i startmenuen, og så trykke scan af. Jeg håber, at du fik fjernet de virus, du havde på dit system. Tak fordi du så med. Ha' det godt. Vi ses.